En leder af FDF, det er en, der gerne vil børnene. Der gerne vil det arbejde, vi laver i FDF. Fordi det er det, vi kan. Give noget videre. Jeg tænker ikke som sådan, der er sådan en færdig opskrift på, hvordan man er leder. Det vigtigste er egentlig bare, at man gerne vil børn. Mit navn det er Emma, og jeg er leder i FDF Hjortshøj. Og jeg er leder for seniorerne. Man kan egentlig være leder på mange måder, og dermed kan det også indebære alt muligt forskelligt. Men så længe man har nysgerrigheden og lysten til at lege. Jeg hedder Andreas Nielsen, og jeg er leder i FDF Esbjerg 2 Midtby. Det at være leder i FDF indebærer mange ting. Der er noget helt lavpraktisk i at få en forening til at køre, og det er vi jo heldigvis mange, der er sammen om. Men det, jeg allerbedst kan lide ved at være leder i FDF, det er jo det, det hele handler om, når vi har ugentlige møder. For mig er det jo sammen med piltene, når vi tager på lejr. Altså det at få lov til at låne andre menneskers børn, og så give dem noget. Det indebærer at være med til at få noget stort, en kreds op at stå, og få noget børnearbejde op at stå. Jeg hedder René Skålum, og er kredsleder i FDF Adrup, og så er jeg også puslingeleder, som mit primære. Min rolle, den kommer nok allermest i spil, eller er lykkes bedst, når man har skabt nogle relationer til børnene. Og det er de her relationer, man jo kan mærke, når man kommer til mødet, og børnene kommer løbende, og gerne vil være med til det, du laver. Det er, når der er nogen andre, der har styr på alt det rundt om, som jeg ikke synes er lige så sjovt, at jeg har tid til at sætte mig ned ved et bål, og vi får lært nogen, forskellige typer af bål, eller at vi kommer ud og går en tur, og vi får rykket nogle grænser. Fordi det er det, der sådan er helt unikt ved FDF, at her skal vi jo ikke nå noget, her skal vi bare have det godt. Jeg løser mange forskellige opgaver i det arbejde, jeg laver her i Hjortshøj. Jamen, der er både sådan noget med at være almindelig ugentlig leder. Der er også sådan noget som at være turleder, eller stå for praktiske ting i udvalg, eller der er mange forskellige opgaver, man kan vælge at påtage sig. Jeg oplever det samarbejde, vi har lederne imellem her i vores kreds, som rigtig godt. Fordi vi er en flok af voksne, som får energi af noget forskelligt. Fordi det er det, der gør, at vi løfter sammen. Og så synes jeg generelt, at det er et fedt fællesskab at have. Her andre voksne, der heller ikke er færdige med at lege, og som har lyst til at udforske den del. Personligt giver det mig en fornemmelse af at være med i noget, der er stort og noget, der er betydningsfuldt. Det er noget, der betyder noget for mig, og det betyder noget for mine medledere, og det betyder i den grad noget for børnene. Så der er så mange gode historier i FDF, som er værd at dele, og dem får man jo kun, når man kommer. Men det er, som udgangspunkt, så er det simpelthen nogen, som gerne vil. Og det er fantastisk at være sammen med. Der er en kæmpe stor befrielse i, at vi i FDF mødes om at være frivillige. Fordi så behøver vi aldrig nogensinde at diskutere, hvornår vi er færdige, eller hvor lang tid det skal tage, eller om det kan betale sig. Fordi der er jo ikke noget af det, vi laver, der kan betale sig overhovedet. Vi gør det jo kun for sjov. Det er jo ikke pengene, man kommer for her. Det er jo alt det andet. Og i virkeligheden, så fordi man tager løn og penge ud af ligningen, så forstærkes alt det andet. Og det er det, der fylder en op. Selvom man giver en hel masse af sig selv, når man er frivillig, så får man så meget mere tilbage. Frivilligheden for mig, det betyder, at man, det betyder altså lysten til at give. Når vi mødes bare fordi vi har lyst, så ved vi jo også, at de andre, der kommer her, de er her også kun fordi de har lyst. Så det at mødes som frivillige på tværs, det betyder jo, at man sådan per definition er sjov at være sammen med. Og det er jo en kæmpestor befrielse at være sammen på den måde og vide, at jeg er her, fordi jeg kan lide de andre, og de andre er her, fordi de kan lide mig. Det, at børnene stadig kan blive overrasket over, at vi ikke får løn for at komme og være her, men vi faktisk er her, fordi vi har lyst, og se, hvordan at det sådan, hold da op, kommer I, fordi I har lyst til bare at være sammen med os. Det giver virkelig noget, man ikke får andre steder.